10. august 2014. Der er mindeoptog for den afdøde Michael Brown. Over 30 personer blev anholdt. I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream. Sydstaterne havde store landbrugsområder, som var domineret af store bomuldsplantager, hvor slaverne arbejdede. Den første Ku Klux Klan blev oprettet i 1866 i Tennessee, med det formål at genoprette det hvide herredømme. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former De sorte havde ikke stemmeret, før Martin Luther King gjorde oprør mod de hvide i 1950 og 60'erne. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of Indkomstkløften mellem sorte og hvide familier er vokset gennem de sidste 30 år. be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream that my four little children Obama blev den første sorte præsident i USA. one day live in a nation Han blev valgt den 4. november 2008 og blev genvalgt i 2012. of that character. I have a dream today. I have a dream. Mange slaver igennem 1600 til 1800-tallet blev straffet med piskeri, og hvor de blev hængt, men de kunne nå med træspidserne. With its governor having his lips dripping with the words of interposition and nullification. One day right there in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and Der var bænke, toiletter, restauranter, tog og busser, som kun var til de hvide og omvendt. I have a dream that one